Here you go. It's the Thank you so for much. the, it's for the Nazis. Og så, når vi har fået alle de her våben og granater, så synes jeg, vi skal tage ned til Sønderjylland, til Tønder, hvor de i fabrikken, der er en fabrik, hvor de laver våben til tyskerne, som vi så sender videre til grænsen til Rusland. Så jeg synes, at vi skal springe det i luften, og så mødes vi derovre 36. Skal vi sige det? Det siger vi. Ja. Det siger vi. Aftale. Aftale. Nu er vi her alle sammen. Nu, gutter, jeg har nogle gode sager. Jeg har granater, som vi kan kaste på fabrikken senere i dag. Og jeg tænker bare, lad os gå derover nu. Vi skal være stille, og så er vi der. Ja. Ja.